rolig. Du kan bare komme tage ned med armene. Det går godt nok. Det er fint. Det er fint. Kom ned med armene. Ned med armene. Så træk vandet gennem næsen ud gennem munden. Det var en lidt mere lige omgang. Kig på mig. Kig på mig. Venstre, venstre, højre. Eller venstre, højre. Så skal du gå væk fra ham. Du må ikke blive stående, for så er du rammer. Så bliver du ramt af ham. Er vi enige? Er vi enige? Kom her. Nu går det til stålet. Husk det nu. Jeg må ikke råbe så meget herinde. Så det, der er vigtigt, kig på mig. Det, der er vigtigt, det er, at du går ind, arbejder og flytter dig. Sidste omgang, den er meget lige. Kom. Og flyt dig! Flyt dig nu! Khalid! Khalid, det er hurtigt, det er venstre. Hurtigt, og så flyt dig. Gå herover, Khalid. Over den hvide. Khalid. Hurtigt med den der, og så væk. Kom ud for helvede! Kom herover til mig. Kig på mig. Du har sgu da godt kæmpet. Husk, du har de der 3 kilo. Flot. Det kan godt være, du får den. Prøv lige at kigge på mig. Den er meget, meget lige, den kamp her. Den er så lige, ikke? Okay? Den er meget lige. Gå også i samme kampen. Jeg bliver klar til at kåre mod Smukt Opskov Ulløer 2005. Hvis dommeren dømmer 5-0. Mohammed Naroum. Kom her, så kom op. Kom op med dig. Op. Rolig. Kom. Rolig nu. Så rolig. Sådan er det, for fanden. Kom, rolig. Vi går lige i omklædningsrummet. Kom, vi går ind i omklædningsrummet. Stille og roligt. Kom. Hey. Sæt dig lige her. Prøv så at høre her. Prøv. Rolig. Man skal være ærgerlig. Man skal være skuffet. Ikke? Man skal være skuffet, Khalid. Han bokser godt om det. Du bokser rigtig godt. Selvom det er 5-0, så er den så lige, som den kan være. Ikke? Okay? Det var en god kamp. Det var en rigtig god kamp. Du skal være skuffet. Men jeg er ikke skuffet over dig. Du gjorde, hvad du kunne. Det er jo klart, det er første kamp, og man skal lige masser af tilskuere, man skal lige prøve det først, ikke? Så næste gang, så har du prøvet det. Jamen, det er ham, så har vi igen. Han kan da sagtens vinde over. Ingen problemer i det. Sagtens vinde over ham. Det kan du sagtens. Du skal være skuffet, det hører med. Det er en del af spillets regler, ikke? Jeg har sgu også tit, når jeg er tabt, så jeg skal også sidde og græs. Sådan er det. Man skal ikke bare være iskold, når kampen er forbi. Men det gjorde det så flot, at det var en flot debut. Ikke? Også som jeg sagde, uanset resultatet. Flot debut. I've seen your picture. I mean, I've kissed you. If I had my own way, I'll kiss you again and again and
again.